Ja, sammen der har hun her, og i dag så er det den 7. december, og i dag så er det jo fredag, og man regner måske med, at man skulle til en eller anden fest, eller til en eller anden party, eller julefrokost, men jeg har bare lyst til at slappe af, I ved, fordi at når man har lavet projekt i så lang tid, og man hele tiden tænker også sådan, vi gider ikke projekt mere, så vil man gerne ligesom slappe af, I ved, og jeg føler mig ikke sådan lige nu til om. Ja, sådan har, jeg plejer at have sådan med, at det om fredag, så gider jeg ikke at til fest eller sådan noget. Jeg vil helst gøre det om mandag. Og det sjove er faktisk, at alle om mandagen, det bliver altid sådan, åh, jeg gider ikke mandag eller sådan noget. Mens jeg er bare sådan frisk og fredig og sådan noget, så er det bare sådan underligt, hvor alle folk bare ser sådan, åh, jeg gider ikke. Mens jeg så er sådan, åh, jeg gider ikke om fredagen, mens alle sammen bare er frisk og fredig. Men jeg ved godt, det kan være mig, det ved jeg ikke. Men, hvad var det, jeg skulle sige? Nå ja. Altså, vi er i gang med at lave unit-tester, vi har lige haft projekt, eller vi har lige haft, vi har lige haft vejledermøde, hedder det, hvor vi så skal, hvor vi snakkede med vores vejleder omkring, hvor langt vi nåede, og hvad han synes, vi skulle gøre, og sådan noget. Så det, vi skal gøre nu, det er at gå all out hardcore på vores rapport, så vi kan være færdige med den. Så vi har cirka 2 uger tilbage, eller 2 uger, hvad det siger, 1 uge, 2 uger, nej, undskyld, 2 uger, hvad det siger, 2 uger har vi tilbage, 2 uger, cirka. Så ja, vi må skynde os lidt at være færdige med den, men jeg tror godt, vi når det. Altså, det er ikke så besværligt. Det sværeste, det bliver nok at kunne, at kunne bestå selve, DevXM, altså Design af Interaktivt System, eksamen, fordi der må vi slet ikke have noget med. Det eneste, vi må have med, det er blyant og viskelæder. Og vi må gerne have papir med, fordi det får vi af de der personer der, som holder vagt. Så ja, yeah. Ja, yeah. God fredag, og jeg håber, at I vil se Disney Show eller sådan noget der. Men ja, yeah, altså, hvis I gerne vil se en anden form for gave, så kan I gå ind på min hjemmeside, som ligger nede i beskrivelsen, som hedder internet-guiden.dk. Og der vil der være en lille kalendergave for hver dag indtil den 24. Så ja, yeah. Tak fordi I så med. Peace.